Jabba-dabba-di-jabba-du-jabba-dai. Borderlands. Microitems. Okay, vi smutter bare ind i Minecraft, ikke? Jeppe. Du skulle være tweet mig, mens jeg laver video. Ja, det er fint, Jeppe, men nu sidder jeg altså lige og laver en video, okay? Han vil have, at jeg skal komme og lave mad til ham. Det gider jeg altså ikke. Nå, Minecraft. Hvad skal vi lave i det, spørger du nok? Jamen, vi skal lave... Vi skal bygge noget. Igen. Jeg ved det. Det var sådan set oprindeligt planen, at det skulle have været et springvand. Noget så interessant. Men jeg kunne ikke få mit design til at fungere ordentligt, så den video, den er i hvert fald blevet udskudt til, til jeg har fundet noget, der ser lidt pænere ud. Heldigvis så havde jeg et backup-projekt, eller jeg har nogle stykker, men nu skal vi jo ikke afslutte helt på en gang, som vi så får bygget i stedet for. Og der regner jeg i hvert fald ikke med, det kan gå galt. Men nu må vi jo se. Og det regner skide godt. Så kan I lige forresten se. Se, hvor fint det ser ud. Lad os se en gang. Okay. Undskyld. I har åbenbart et forhold kørende, kan jeg se. Eller må man forvente. Godt. Er det holdt med at regne? Nej. Jo. Og så skal vi lige finde en ledig plads. Det var ikke der. Eller var det? Ved I hvad? Det var det nok, faktisk. Jeg havde bare helt glemt, at der stod et projekt, som var lidt mislykket. Så jeg vender lige tilbage, efter jeg har fået ryddet firkanten her vejen. Godt, vi har fået ryddet, og jeg har lige fået mærket op, hvor det er, vi skal bygge. Så det første, vi sådan set skal have gjort, det er lige at have hegnet ind. Så det gør vi lige hurtigt, hvis vi ellers kan finde ud af det. Der skal vi have en låge der. Du skal ikke være der. Og så skal der hegnes ind hele vejen rundt. Igen, hvis jeg kan finde ud af det. Der. Og der. Og sådan her. Voila. Og så skal vi lige have nogle buske. Og nu skal vi ikke bruge mere hegn, så kan vi få skiftet det ud. Der skal lige plantes et par, eller en hæk er det vel nærmere, rundt i hele kanten her. Er der noget med, nu kan jeg ikke huske om i creative mode, om den forsvinder, eller om den rent faktisk bliver stående. Men det må vi jo finde ud af på den hårde måde. Det ser ud som, den bliver stående indtil videre. Lad os se, om den ikke bliver stående. Flot det der sådan. Vi skal lige have et lag mere på. Så en højhæk. Kun til kanten.
så må det blive på den hårde måde, jo. Sådan der. En fin lille hæk. Så har vi et område, der hedder 22 gange 22. Og så skal vi se, så skal vi have bygget noget. Og det er så nu, projektet sådan for alvor kommer i gang. Det er det, jeg gerne må gætte på, hvad det er, jeg bygger. Og så se, om I kan gætte det, inden jeg når bliver færdig. Selvom det nok lige tager lidt tid. Det her er ikke en del af projektet. Det her det er bare, så jeg kan komme op i luften og starte med at bygge. Det er nemlig et luftprojekt lige nu. Lige nu er det et luftprojekt. Og lige til at starte med, der skal vi jo altid have rammen på plads. Den skal have en mere. Sådan der. Og så skal vi se en gang. Sådan der. Så 4, 5, 6, 7. Det passer sådan set meget fint. Smukt. Det kan godt være. Den lige skal have et hak mere herinde af. I stedet for. Sådan der. Ja, og måske også lige et hak her. Ja, det bliver sådan der. Så skal vi lige have lagt et gulv. Og det behøves kun lige være her foran. Ideen, den har jeg tyvstjålet fra en af mine gode kammerater, Mågård, som I måske kender inden for Xbox Live. Han har bygget nogenlunde det samme. Det er i hvert fald, det skal i hvert fald forestille det samme i sidste ende. Og jeg tror faktisk kun, han har afsløret et billede af, hvad det var, han endte med op med at bygge. Så jeg håber ikke, I har gættet det endnu, hvad det er, jeg skal bygge. Eller måske har I. Det må tiden vise. 4. Der var det ikke hans, hvad skal man sige, nøjagtige design, jeg bruger. Det er mit eget. Ud fra, hvordan jeg synes, det skal bygges. Du er lige en her for høj. På bagsiden. Sådan der. Og det skal så fyldes op med 3. Så laver vi en dobbelt dør. Som altid, så må I jo gerne komme med konstruktive forslag til, hvad I synes, der mangler. Nu gider jeg ikke kalde den min kreative verden mere. Den har jo fået et navn, den hedder Metropolis. Og der må I selvfølgelig gerne komme med, som sagt, konstruktive forslag til, hvad I synes, der kunne passe ind. Jeg har allerede et par projekter. Og hvis ikke de er, må jeg nok hellere sige, hvis ikke de er alt for svære, og tager alt for lang tid at filme hjem, så vil jeg selvfølgelig gerne lave et par afsnit af mig, der bygger dem. Sådan der. Ja. Og det samme herovre. Ups. Og ellers så håber jeg, I nyder vores video. Til jer, der ikke følger vores blog inde på Xbox Live, der kan jeg fortælle, at der kommer noget andet end Minecraft her
Det bliver nok i løbet af næste uge, måske. Nu må vi se. Vi vil meget gerne have afsluttet vores... der var noget af et vindue. Nej, det var ikke det, vi ville have afsluttet. Vi vil meget gerne lige have afsluttet vores Ender Dragon Quest. Inden vi ligesom begynder at lave noget nyt. Fordi det var ligesom... projekter, der sparkede hele kanalen i gang, og det kunne være fedt lige at få, både for jer, men også for os, at få en afslutning på det, så vi ikke skal sidde og redigere mere på det, for det gør vi sådan set stadigvæk. Eller jeg gør. Jeppe har redigeret sin del, så nu er vi bare mig. Så passer det bedre. Og igen, hvis I har nogle gode forslag til spil, som I synes kunne være oplagt at spille, så sig endelig til. Jeg kan afsløre så meget, at det andet spil, vi har fået kig på, det er et free-to-play-spil på Xboxen. Og nej, det er ikke Happy Horse. Det er et spil, der hedder Spartacus Legends, som vi regner med at prøve af her på et eller andet tidspunkt. Det var sådan set meningen, vi ville have optaget vores første afsnit i går, men da det er et always online spil, så kunne vi ikke få adgang til serveren, da de var overbelastet på grund af folk ganske enkelt bare ville ind og spille. Og jeg laver lige et hegn, og... ups. Så smutter vi lige ind og sover. Okay. det er skidt. Lad os se en gang. Hvis I har gættet det nu, så er I ret så awesome. Hvis ikke, så håber jeg, at I kommer til det, inden det er for sent. Lad os se en gang. Vi skal have lavet et tag. Og det tag, det skal... give mening. Nu er jeg sådan set meget glad for, at vi ikke lavede huset større, fordi så havde det taget så meget længere tid at skulle bygge det hele. Og det tror jeg... hverken I, kære seere, eller jeg vil kunne holde ud og lave en video om et 3-timers projekt. Det var også derfor, jeg sparede jer fra ham der. Også fordi, at der var kanalen sådan set, eller ikke oprettet på derværende tidspunkt. Det er bare, hvad der sker, når jeg sidder 3 dage i min pinseferie, jeg keder mig. Så er det den slags, jeg der kommer ud, så nu er der sommerferie. Her lige om lidt jo, så kan det være, der kommer lignende projekter. Nu må vi se. Og så skal vi lige have lukket den her ud. Sådan der, og så skal der noget tag på. Sådan der. Og det kan være, at vi skal ændre lidt på taget undervejs, fordi det skal gå ud over, hvad hedder det nu? Verandaen? Er det sådan en hedder? Det der lille plateau ud foran hoveddøren. Jeppe, hjælp mig her. Hedder det ikke en veranda? Jo, det må det gøre. Og så får den også lige en ud der. Lidt mere bredde på taget. Det vil ikke gøre noget.
Sådan der, og... Tada! Skal den have en der også? Den skal have en der også. Upti. Ja, hvad må det er? Udover det er et hus, selvfølgelig. Men der må være en... der er en ret klar reference, men... det kan være, at vi lige skal smide skorstenen på os. Ikke at det måske vil hjælpe jer yderligere med at se. Skal det bare være to? Ja, vi holder den med to. Nu skal vi lige se en gang. Nu tror jeg, vi begynder på afsløringen. Og der skal ikke være... der skal også være hvide ballonger. Og vi bytter lige... Det er svært at vide, hvad for en vi skal bytte ud. Vi bytter den gule ud. Og den røde, den skal skiftes ud med den hvide. Sådan der. Så starter vi med at lave... Vi skal faktisk lige bruge et hegn. Det kommer der. Og... Sådan der. Og... Måske lidt kortere. Sådan der. Super. Og jeg tror, vi gør sådan her. Jeg skifter. Og så skulle vi lige have den røde, jo. For pokker, så. Upsi. Og så skal der sådan set bare bygges videre på det. På den her måde, at... Så gør vi... Sådan der. Og jeg vender tilbage, når jeg er nået et stykke videre med, hvad det nu er, jeg bygger. Jeg har fået arbejdet lidt på min uldbeholder her. Det er ikke en uldbeholder. Men lige om lidt, så kan I selvfølgelig få at se, hvad det er. Eller hvad det kommer til at ligne. Jeg tror, at de fleste måske allerede har gættet det nu, hvor de har set, hvad det var, jeg skulle bruge ulden til. Og hvis vi lige prøver at zoome ud. Den er dog ikke helt færdig, kan I se. Det er noget af en firkantet ballon. Men hvis man kigger hernede fra, så burde I få et ret klart billede af, hvad... Hvad det i sidste omgang, eller i sidste ende, skal komme til at ligne med, det er huset for Pixar-filmen Up, som jeg er i gang med at genskabe. Og det var sådan set det, Mogård havde lavet i sin verden. Og det kunne jeg faktisk rigtig godt lide, den måde, han havde bygget sit på. Det tager bare pokkers lang tid at skulle sætte uld på plads, fordi der må ikke være to ens ved siden af hinanden. Det er lidt ligesom en sådan sudoku. Der er 9 stykker uld, men de skal alle sammen være i forskellige farver. Lyseblå, ikke? Nej, der. Det må ikke være ved siden af heller. Og en lys... Ja, det er lige meget. Det er ikke. You saw nothing. Og så skal vi have sådan en der, og... Så gik den op, og den skal også have en mørkeblå. Og de her, de skal sådan set være lige meget, fordi... De bliver alligevel dækket over. Sådan der. Og den er dækket. Og hvad med den her? Den skal... Grøn.
Og den her, den skal vi over. Godt. Nu har vi sådan set fået grundformen på plads af ballonen, og den ligner også en ballon. Hvad skal man sige? På kanterne. Men de her flige sider, der er her. Og så toppen. De skal lige fyldes lidt ud. Og det gør vi sådan set bare ved at tage samme stykke uld, og så bare, hvad skal man sige, bygge det ud. Ikke på den måde der. Sådan der. Og cyan. Lyseblå og magenta. Tror jeg også, vi skal give den en der. En der, en der og en der. Og måske også en. Nej. Den skal ikke bare have sådan en, der bare... Den skal ikke bare have sådan en, der bare stikker ud. Det gider vi ikke. En der. Den røde, den skal bruges der. Den lyse skal bruges der, der og der. Den grønne skal bruges der og der. Kæft, nok kan vi være effektive, når vi bare gider. Cyan. Nej, jeg slutter ikke cyan. Magenta. Og purple. Sådan der. Og så skal vi se. Starter vi herfra igen. Den skal ikke bruges flere steder. Den mørkeblå skal kun bruges der. Purple. Der. Der og der. Magenta skal kun bruges der. Lyserød skal bruges der og der og der. Og den røde skal bruges der og der. Og lyserblå der. Og den sidste side, der skal vi bruge... Der skal vi heller ikke bruge cyan. Okay, så skal vi blå der. Og en purple og en purple og en... Magenta og en magenta. Og en pink og en pink. Og en rød der. Og en rød der. Og vi skulle bruge en mørkeblå. Altså. Sådan der. Og til sidst heroppe, og der skulle vi jo så sådan set have fyldt ud, men... Der har vi heldigvis lidt mere frihed til at gøre, hvad der passer os. Ikke ved en mørkeblå, så skal en lyserød, og så skal en magenta og purple og en grøn. Nej, det skal der ikke være, fordi de er så tæt på hinanden. Der. Og en rød. Vi har ikke haft nogen rød. Og... Sådan der. Og det var sådan set ballonen, der blev færdig der. Prøv at se, hvor fint. Det, der så skal gøres, det er, at der skal fyldes en bund i huset, og det gør jeg lige nu, og så vender jeg tilbage, når det er gjort. Og når det er gjort, så skal vi lige arbejde på en lille smule have, og lige de sidste detaljer. Det var så gulvet, og nu skal vi lige have fået de sidste detaljer på plads. Jeg ved, vi skal bruge noget hegn. Jeg ved, vi skal bruge... Vi skal ikke bruge skinner, Søren. Vi skal bruge pressure plates og en trædør. Og så skal vi også have noget fence gate.
Vi skal have melon seeds og pumpkin seeds. Vi skal nemlig også lave en have og en diamond hoe. Og så skal vi vel også have noget jord. Og en lille smule vand. Nu kan vi i hvert fald ikke have mere. Vi skinner den alligevel. Ups. Så kan vi lige starte med at smide døren i. Så er det på plads. Åh nej. Ups. Dobbeltdøre skal ikke have pressure plates. Fungerer ikke. Eller ikke her. Det skal være ude foran. Så skal vi lave vores veranda færdig. Og den skal også, den skal sådan set også lige have et lille tag over sig. Sådan der. Hegn bliver jeg aldrig gode venner med. Sådan der. Og så skal vi lige have lagt et tag på. Jeg tænker, vi kunne måske prøve en gang gå lidt utraditionelt til værks og lave det af slabs. Om det kommer til at se godt ud, det finder vi ud af. Jo. Og ved du hvad, det kan jeg godt leve med. Ups. Og så skal vi sådan set også lige have nogle cobblestone stairs der. Og det var jo næsten stort set huset som sådan. Der kommer lige et par små detaljer på til sidst. Sådan der. Den kan jeg bare få lov at stå åben. Så skal vi sådan set have lavet vores have. Og jeg tænker... 7. Og 1. 7. 3, 4, 5, 6, 7. Fylder vi bare ud her. Nå, den tager vi senere. Jo. Lad vi have faldet dernede, Søren. Og så er der lige et. Hov, bare en enkelt, ikke? Et hul til vandet. Der. Sådan der, og
Sådan der. Så skal vi se en gang. Det kan være meget sjovt. Hvis vi kunne få plantet dem. Ej, ved du hvad vi gør? Vi... kanten. Gør sådan her. Den er ikke særlig effektiv, den farm her. Men jeg tror, det bliver rigtig flot at se på. Og så planter vi sådan set bare vandmeloner her. På den her, så kan de nemlig gro til begge sider. Hvis vi lige prøver at tage noget bone meal. Buff. Buff. Så ser vi lige, hvordan det går. Og så kan vi lige... Smukt. Hehehe. Det tog ikke lang tid. Og så sætter vi græs. Pumpkin seeds. Vi planter. Og så ser vi, om det virker. Kabau, kabau. Nej, okay. Kabau, kabau. Ja. Det skal nok blive godt. Kabau. I må undskylde, hvis det har været en lidt stille Søren Bygger episode, afsnit, hvad I vil kalde det. Men klokken den er 10:30 om aftenen, og jeg er ret smadret. Men nu havde vi bestemt os for at få en video ud her fredag. Og så bliver vi jo nødt til at gøre, som vi har bestemt os for. Og jeg havde som nok bygget det her alligevel, men havde ikke forventet, at det skulle blive et afsnit til kanalen. Men det blev det. Og nu går vores græskarsør med os. Kan det blive meget bedre? Jeg skal lige have nogle fakler. Åh, er der mere, vi mangler? Ikke rigtigt. Der skal måske også lige være et skil og nogle bogreoler ind i huset. Det er rigtigt, ja. Der skulle også lige sådan der. Der skulle lige sådan der, ja. Det er rigtigt, sådan. Brug de ord. Sådan der. Og sådan der. Det gider vi ikke. Det kan man ikke. Nej, kan man vel egentlig ikke. Det giver sådan set også meget god. Og så sætter vi en fakkel. Det kan man heller ikke, nej. Nå, så sætter vi dem her. Og der, og der. Der. Du får en fakkel. Alle får en fakkel. Og nu er det bare, som sagt, jeg kan ikke lide min hus, de står tomme, så der skal bare lige fyldes lidt ind. Og nu er der ikke plads til en Steve i det her rum, så... Det må blive bogreoler for den her. For den her gang. Og.
Sådan der. Og nu er det sådan set bare de sidste detaljer med spisepladser. Og hvad der ellers skulle være herinde. Så mangler vi kun én ting, og det ved I jo nok være. Siden jeg nu har stjålet din idé, Mågaard, så får du altså lige et hus opkaldt efter dig i min verden. Kasse Mågaard. Hvis du så nogensinde skulle komme ind på serveren og bygge dit eget, så må det være Kasse Mågaard version 2, du får bygget jo. Medmindre du selvfølgelig er fint tilfreds med det her. Det er helt og aldeles dit valg. Men jeps, jeg tror næsten, det var det for mig. Det har været en lang episode, synes jeg. I forhold til Kæmpe Steve og hvad der måske ellers kommer i fremtiden. Nu må vi se. Som sagt, angående kanalen, vi håber på, at vi kan få afsluttet vores Ender Drag Quest i næste uge. Og så kommer vi i gang med nogle let's plays i nogle andre spil. Vi har forsøgt os lidt med lidt forskelligt, men vi vil helst gerne have det en overraskelse. Sådan at I ikke ved præcis, hvad det er, I kan forvente af os. Men der skal i hvert fald komme noget. Eller der kommer i hvert fald noget. Så ja. Jeg håber snart, vi ses igen. Og hej.